hver gang jeg lige vil filme, at man kun kan se himlen og havnen. Det kan bare skal blive værre længere ude. Det er jo strømt, og det var rundt mod vinden. Så kan det godt blive større igen. Ah, det tror jeg gerne på. Det er ikke næsten slet mere. Det var måske 3 timer oppe i bunden. Ah. Jeg husker dengang vi lå over ved Esbjerg og stivnede op, ikke? Der var det lige på hårdt indtil vi rundede op Typeron, eller hvad det hedder.